fugt i fundamentet. Kolde ydervægge, fugt og stillestående luft er en dårlig kombination, da det skaber gode betingelser for skimmelsvamp. I for eksempel et gammelt hus med kælder er risikoen for et for højt radonniveau også til stede. Radon er en naturlig gasart, som i for høj koncentration er sundhedsskadeligt. Lad os afhjælpe problemet og mindske risikoen med en komplet installation af et Duka 1-rums varmegenvindingsaggregat. Med en varmegenvindingsgrad på op til 95% samt et lavt strømforbrug kan det køre året rundt. Den keramiske veksler sørger for, at varmen fra udsugningsluften bliver overført til den friske indblæsningsluft. Det hele kan gøres på én dag og kræver ikke rørføring, da aggregatet sidder direkte i væggen. Husk, at al eltilslutning skal udføres af en autoriseret elektriker. Kig forbi vores showroom og hør nærmere. Her kan du også se en demo i funktion. Ring og aftale tid på 53 80 00 30.